dette klip viser Maj-Britt Carter, som er certificeret Monty Roberts-instruktør, øvelser på forhindringsbane til forberedelse af hesten inden påbegyndelse af trailerlæsning. Lær først hesten at gå imellem to parallelle bomme, som gradvist snævres ind, så de til sidst har en bredde svarende til pladsen i en trailer. Læg nu to bomme vinkelret på hinanden og lær hesten at gå frem omkring et hjørne. Lær den bagefter at bakke omkring et hjørne. Hesten bør lære at træde på noget uvant. Læg derfor en præsending mellem to parallelle bomme. Først en smal og senere en lidt bredere præsending. Gå frem mod bommene og bak derefter væk igen. Gentag dette og kom gradvist tættere på præsendingen, for til sidst at kunne trække hesten over. Det er vigtigt, at du bakker hesten væk, inden hesten selv gør det. Arbejd med hesten, så den flytter sit fokus væk fra præsendingen og over til dig. Mange heste vil være bange for at træde op på noget, så de forsøger måske at undvige opgaven. Gentag præsendingsøvelsen med en træplade. Lær hesten at gå hen over pladen, og når den er tryg ved situationen, lærer man den at stå stille på pladen.